signaler derovre. Ja. Og han går rødt lige efter. Det er så dem, der peger den anden vej. Okay, Det er jo så- for begge spor, så, Ja. ja. Så der er grønt opad nu, og det er jo så for Mikkel. Yes. Hej, Jørgen. Eller er så venlig ikke at blokere overførelsen. Jamen, den har ikke været åben i flere år. Men alligevel, så er det ikke vores skyld i hvert fald. Nej, det kan du godt se, der var. Fordi det kører hurtigt op og ned. Og det tog ned også. Den får jeg ved at få noget derovre. Så den holder lige over. Og hvis du kigger herop, så er den lille stund der, hvor der står 200 år herinde. Og det du kan se er faktisk, at der er faktisk billede, som man faktisk skal lave. Det er lige at den er lige på det her. Det vi skal fedt ret op af, ja. Det er faktisk sige, at vi er faktisk godt sikkert. Så her i dag, så kan vi se, så meget til at omføre, vi kan se, at vi kører lidt, så vi kan faktisk den anden vej. Lige præcis. Så kan vi se, at vi har en lille note om, at man skal bruge den rigtige maskine inden med, når man kører. I forbindelse med arrangeret væsen, den tager lidt for med. Ja, for nu skal det tage ud til. Ja, altså, det er nok helt enkelt, ikke? Det er den, det er. Skal jeg sige mig? Nu hænger vi af. Ja. Der er du lige sporfri bagenden. Ja, det er 3 steder nu. Så. Og så kører vi igennem spor 11 derude, og så samler vi alle dem derude fra Bordeaux. Okay. Ja, tak. Du kan selv styre sporskiftene dernede, det der. Ellers så ruller du bare op. Jeg skal have det hele med ud, ikke? Jo, du skal have begge spor med ud. Så ved jeg ikke, om der er slutter på den ene af dem derude. Det ved du faktisk ikke. Og yes, så kommer til at holde det der, ja. Og det var indenfor. Men man siger, så lang tid, der er ikke noget, der lyser rødt uden for den spor, så har du også bagenden. Så, Ja. så er det fint, altså man kan godt se, du er inde, men formelt set kan du lige med af. Det kan ja. Ja, den holder herhenne. Det er sted. Der kom en, det er den selv, ikke? Jo, der holder to. Han får to, og lige hellere er vi mere færdige. Og den så jeg ser, og så skal den vej der, ikke? Ja. Så det er der jo. Nå, det er selv. Jeg holder helt nede i kælderen. Så kan vi jo starte med en, de gør noget, så er okay. Det er sgu. Så prøver vi. Så ser vi, hvad sker. Okay. Smukt. Kom med skærm, Michael. Ja. Er det farligt, eller hvad?
400 mil det er modtaget. Okay. Vi har Nå, du er klar til at køre i kælderen. Helt i kælderen. hvor er det på sporthavnen henne? Ja, men vi er sådan set lidt forsvundet. Nå, Fordi i det øjeblik, du kører ind på Jarden heroppe, og så er det Yardmaster, der bestemmer. ud igen. Ja, okay. Og jeg kan jo se, hvis du kigger, så kan du se, at der står allerede 602 derude. Han har flyttet de tognummer over. Det er ikke mange nu. Og så er vi over derude, så kører vi den her vej, så er det over det hele, så kører vi. Så kører vi her igennem, og koster Nej, ikke herovre. Nå, hvad skal vi? Vi skal holde den. Nå, så er det. Vi skal